Velkommen til den olympiske finale i bobslæde, hvor deltagerne som vinder bliver frygtede padder, og de kommer fra Belgien, fra Bulgarien, fra England og Holland. Vi har dem her. Starten kan gå hvert øjeblik. Og løbet er i gang. Der lægges ud for rygende tempo. Et virkelig flot benarbejde. Det er lige noget, som falder i publikums smag. Så hopper bulgaren op i slæden. Tæt fuldt af englænderen og hollænderen. Belgieren prøver at følge efter, men se så her. Belgieren er ude af løbet. Nej, han fortsætter. Det er sådan, det skal være. Det er ægte sportsånd. Han fortsætter. Det er sand sportsånd. Strålen. Mellemtiden er 8.04.27 efter godt halvdelen af løbet. Det er en fremragende tid. Det er klart under den olympiske rekord. Godt kæmpet af Belgieren. Han er på vej tilbage i løbet. Nej, igen er han uheldig. Englænderne er på vej mod mål. Gennemsnitsfarten 125 km i timen. Nej, han kommer helt forkert ind i svinget. Han ryger ned på sidste pladsen. Men her er opløbskampen meget hård. Og se så der. Både hollænderen og bulgaren styrter. Det er frygtelig ærgerligt så kort før mål. Men de rejser sig igen, og de kæmper videre. Og her bagfra, hvem kommer der? Der kommer Belgieren. Han kommer stærkt igen. Og han vinder på selve målstregen. Publikum protesterer, men løbet er godkendt. Det olympiske flag går til tops. Og her har vi de tre medaljører i den olympiske bobslædekonkurrence. Og med det siger Bjørn Pater, slut for det olympiske stadion og tilbage til studiet.